folkens. Jeg er tilbage med en lang video her. Nu i dag skal jeg træne, så lad os komme i gang. Og så lige den anden side. Nu kommer jeg. Det var lige en pause. Der er ikke lige en lang pause. Det var en god pause mest. Synes I nogle gange, at det er ret til at lide til at gå i skole? Men der er egentlig en røvsygt kedelig ting, man kan. Men det her er røvkedelig skole. Og madkundskab, det er det bedste fag, synes jeg i hvert fald. Jamen, har I nogensinde tænkt på det? Folkens, skriv lige i kommentaren. Og så, jeg er pisse dejlig. Med 350 måneder. Tak for det. Vi ses næste video. Hej.